Hej og velkommen til min podcast. Den hedder Forandring starter med dig. Og den er opstået i dag. Drømmen om en podcast har jeg haft længe. Og i dag var jeg skrevet til handling. Jeg hedder Marie-Louise Rønning. Jeg har en gruppe, der hedder Forældreskab for Hjertet, som jeg har startet sammen med Christina Rønmus, en ven, rigtig god ven og kollega. Og jeg har gået tit og længe gået og haft en drøm om at starte en podcast. Og så i dag, helt impulsivt og totalt fra hjertet, besluttede jeg mig for, at i dag er den dag. Og til jer, som følger med på videoen her, der har jeg den her fine mikrofon. Den mikrofon, den fik jeg i gave af min mand sidste jul. Og så tænkte jeg i dag, nu er det på tide, at den bliver taget i brug. Så velkommen til. Og her sidder jeg uden en plan. Uden struktur. Det eneste, jeg har med mig, er passion. Videnskab. Og en dyb lyst til at pege i retning af noget, som for mig er fuldstændig vidunderligt, nemlig de 3 principper. Og det kommer så faktisk af, at jeg i onsdags, det er her et par dage siden, der kom jeg hjem fra Malaga. Jeg har været sammen med min familie en hel uge, hvor vi har fejret mine forældres 50 års ægteskab. Vi har fejret et guldbryllup. Og det gjorde vi oppe i bjergene i et lækkert hus med en helt vidunderlig udsigt. På den ene side var der sådan en æsel, der skrøede om morgenen, ikke? Og fik den også lige om aftenen, og så om morgenen, der galede hanerne, eller altså hanerne, de galede. Og en dag, der kravlede jeg lidt rundt sammen med min søn. Der så jeg avocadoer, og der var mangoer og granatæbler hang på træerne. Og så stod jeg et øjeblik sådan lige og sundede mig lidt og trak vejret ind og kiggede ud over bjergene. Og så blev jeg mindet om en gammel drøm. En drøm om at eje mit eget hus i Spanien. Og det har jeg, tror jeg, drømt nu i 25 år faktisk. Og hvis ikke mere. Og min helt store drøm, det var at have denne her bed and breakfast. Eller sådan et eller andet stort spansk finca-hus. Hvor jeg kunne holde retreats og have børn og unge, som ikke trives. Og jeg havde alle de her idéer. Og den drøm har levet i mange år. Og jeg blev mindet om den der, mens jeg stod og kiggede ud over bjergene. Og så i dag, da jeg kørte hjem fra arbejde, så sad jeg i min bil, og så tænkte jeg, Louise, hvorfor blive ved med at udskyde drømmen? Hvad er det? Hvorfor blive ved med at sige, at jeg skal lige have planlagt podcasten, jeg skal finde den rigtige jingle-melodi, jeg skal have struktur, det skal finde det rigtige navn. Så tænkte jeg, nej. Spring ud i det. Lad livet bære dig. Og lige nu, der er det mig, der lader livet bære mig. Jeg har min mikrofon. Jeg har ingen plan. Har ingen struktur. Jeg har min passion. Og min passion og mit ønske, det er og har været i over 20 år nu at hjælpe børn og unge. Jeg er lærer til daglig. Og jeg brænder for børn og unge. Men for at jeg kan hjælpe dem, så bliver jeg nødt til at starte med mig selv. Og med forældrene. Så denne her podcast-serie, mit håb, min drømme, det er, at en gang imellem inviterer gæster ind. Hvis du sidder derude og hører det her nu og tænker, hende her Marie-Louise vil jeg da rigtig gerne snakke lidt med, så skriv til mig. Jeg håber, Christina er frisk på at være med. Selv hun ved ikke det her. Og jeg indså ret hurtigt i min 3P-rejse, at hvis jeg ønskede en forandring, hvis jeg ønskede trivsel i mig selv, i mine børn, i mine relationer, så bliver jeg nødt til at starte med mig selv. Så denne her
podcast, den handler om det. Den handler om, at forandring starter med os selv. Så jeg håber, du vil være med på rejsen. Jeg håber, du har lyst til at lytte med. Hvis nu der for eksempel er et emne eller noget i forældreskabet, noget du synes, der driller, noget du godt kunne tænke dig en vinkel på, så er du velkommen til at skrive til mig. Jeg tror, at det her det er nok for i dag. Det her det var startskuddet. Det var mit hjerte det banker, og min mave den snurrer. Og jeg glæder mig til at fortsætte det. Tak, fordi du lyttede med.